Så nu er vi selv i Sander, og vi kigger fremad mod de sidste 5 kampe her. Og det skal starte i dag hjem mod Middelfart, hvor vi skal ud over stepperne, og de skal moses her på Falk Vildtårspark. Og så skal vi have de 3 point. Og så er det egentlig ikke så meget længere. Thank you.
ikke nogen penge! Hey, Olympikosen! Og vi har ikke haft det længe! Hey, Olympikosen! Men hvem er det, I ikke kan sige? Hey, Olympikosen! Ud af blanke med de rige! Hey, Olympikosen! Hvordan skal det op på flere? Hey, Olympikosen! Vi går på den sagte bære! Får jeg bolden fra Asa, og så ser jeg bare, at der er en vej, der er mod målet, ikke? Og så tager jeg træk forbi forsvarsspilleren, og så ser jeg, at målmanden står lidt på den forreste stolpe der, og der er frit lidt lange der, og så prøver jeg at lykke der, og så går det til mig. Det var lækkert. Ja, det må have været stor forløsning for dig. Ja, for fanden, det var rigtig let. Det er længe siden, og det er en god kamp at komme ind og være afgørende i. Ja, helt sikkert. Vi har kåret dagens spiller, og det blev Simon Blok. Rejs dig op, Flemming. Tak, den havde ikke lige set komme. Det er rigtig lækkert at være tilbage med en sejr, og vi selv afgør det stadigvæk, så det er en fornøjelse. Og tak for støtten, det er en fornøjelse at spille foran jer.